Hej, jeg hedder Lars. Jeg kommer fra Institut for Urban Kunst. Jeg står herude i Fields, hvor vi har lavet et kæmpestort gavlmaleri på 1125 kvadratmeter. Ideen er, at vi vil skabe en kunstpark herude foran Fields, hvor der både er et kæmpestort gavlmaleri, og så samtidig er der 20 andre malerier. Da vi fandt på ideen om at lave det her gavlmaleri i Fields, så holdt vi først møder med naboerne til Fields, med kunderne i Fields og med de lokale skoler herude rundt omkring Fields. Og sammen med dem, der spurgte vi dem, hvad er naboskab og fællesskab herude i Ørestaden? Så tegnede vi sammen med alle de her mennesker over 300 forskellige tegninger, som vi så til sidst kogte ned til 2 skitser, som der så var en stor afstemning omkring. Og vinderen af den afstemning, det er så det maleri, vi nu har lavet bag ved os her. Det hedder En tur på Fælleden og forestiller en mand og en kvinde, som går tur ude på Amager Fælled eller Naturpark Amager, som det hedder. Det er vi blevet rigtig glade for, det er rigtig flot, og det er det, der er med til at fejre Fields' 20-års fødselsdag, som er nu her i Ørestaden 2024. Vi er rigtig glade for, at Fields og alle andre har spillet sammen med os, og at vi sammen har kunnet lave det her maleri, der handler om fællesskab og naboskab.